Velkommen til Mums TV. Vi er taget til madbloggerseminar i Aarhus for at høre deres ønsker om fremtidens hurtigmad. Jeg sidder her med Maja fra Arla Foods, og Maja, I har lavet et lille seminar her. Vi har sendt en invitation ud til danske madbloggere, hvor vi har inviteret dem til at komme og bruge en lørdag på os i Aarhus og nogle af vores relationer i det østjyske, som arbejder med mad. Hvad spiser du selv, når du spiser hurtigmad? Så tror jeg, det er rugbrød. Det er hurtig mad, så er det jo hverdagsmad, det drejer sig om. Fordi til hverdagen, vi har brug for noget, der går hurtigt. Og det er noget med at finde nogle rigtig gode råvarer, nogle gode teknikker og få råvarer, og så skal det bare gå stærkt. Hvis det er rigtig usundt, så er det sådan en kinaboks. Ellers så kan man også købe sig lidt sundere sandwich med lidt revet gulerod og sådan noget i. Jeg kan rigtig godt lide asiatisk mad, rigtig meget asiatisk mad. Det er rigtig hurtigt. For eksempel sådan en dampende varm skål nudelsuppe, som man kan få ned på nogle bestemte steder. Det kan være lidt svært at finde. Det synes jeg er helt fantastisk. Det er jo det, man spiser på gadekøkkenerne i Thailand. Jeg synes, det er meget svært at spise noget on go, så det bliver brød, eller det bliver en yoghurt, eller en sandwich, gerne hvis den er nøglehulsmærket, som jeg ved, der er nogle af produkterne, der er i øjeblikket. Som regel så bliver det til noget sandwich-agtigt, fordi det er sådan ligesom udvalget i Aarhus. Men der er en 3-4 steder, hvor de laver deres hjemmebagte brød, de bruger nogle ordentlige ingredienser, og efterhånden også økologisk, og det synes jeg er, det er vejen frem. Der er noget galt med det hurtige mad, man kan købe, der er hurtig mad. Der er ikke noget galt med det, man laver selv. Men det, jeg ser et tilbud som hurtig mad, det er generelt usundt. Og det er jo fastfood, som vi kender traditionelt med burger og pølser og sådan noget. Og jeg kan da godt forstå, at der ikke er nogen, der har turet at kaste sig ud i at lave noget ordentligt. Fordi vi danskere, vi er nogle skvatnakker til at vælge noget ordentligt mad. Vi er ikke ordentligt opdraget simpelthen. Man kan sige, at junkfood, det er altid fastfood. Men fastfood er ikke nødvendigvis altid junkfood. Hvis du kunne drømme om en fremtid med noget anderledes hurtigmad, hvordan skulle den så se ud? Jamen, jeg har en idé, men jeg kan godt tænke mig at lave sådan et lille take-out-sted. Jeg synes, jeg vil være sådan meget passende i den tid, vi lever i nu, fordi tingene går lidt stærkt, og folk skal have noget ordentligt med hjem. Og der vil jeg simpelthen gå ind og lave nogle helt gode, simple, enkle ting. Det kan være alt lige fra supper til et stykke godt brød. Altså, jeg er stor fan af rugbrød. Og jeg synes, mange af de her sandwich, man kan købe rundt omkring, det er sådan noget fake rugbrød, når det endelig bliver kaldt det. Så jeg kunne godt tænke mig, at rugbrød fik en renæssance. Det er altså et godt produkt. Jeg går aldrig af vejen, og det kan godt være, at det ikke er sådan helt ernæringsrigtigt, men en god hotdog med det hele, det er altså ret godt. Så har jeg lavet sådan en lille hurtig mellemmåltid her med æble og sukker og kanel, og så rugbrød, og så har den lige været en tur i toastmaskinen. Så værsgo. Mums.